Jette. Hej, Christina. Skønne Morane. Ja, er hun Nyhed ikke fra godt? Lili Malene. Hun er da bare skøn. Ja. Fra Hearts and Roses. Ja, vent du da lige om en gang. Hvad størrelse er du på, Annette? Jeg har en størrelse 16 på. En 44? Ja. Den er vel nok smuk. Den har smuk. Ingen lommer. Nej. Men som vi ved, så har den jo lynlås i siden. Så bliver der som regel heller ikke lommer. De smukkeste blomster der. Og udskæringen heroppe. Den er høj, uden at være for høj, ikke? Jo, og så er den sådan bølget. Det skal vi lige se detaljen her. Ah, hvor er det sødt. Og ikke nok med, læg lige mærke til, ikke nok med, at den er bølget her foran. Ja, du skal lige have vendt. Ja, så er den også bølget bagtil. Ja. Ah, den er flot. Jo, den er mega flot. Jeg synes simpelthen, den er så sød. Hvor kan man prøve den? Man kan prøve den her i Roskilde. Ja, ja, det kan man. Det kan man i hvert fald. Vi ses hos Lille Malene. Det gør vi. Hej.